Kender du det? Du står der med din server, klar til at installere den. Du har din DVD eller CD eller hvad du nu fik med, men der er ikke noget DVD-drev i. Hvad gør man så? Ja, det er faktisk ved at være mange år siden, man rent faktisk kunne få en server med CD-ROM-drev eller DVD-drev. Og derfor så bruger man en USB-nøgle. Og hvis du ikke lige har fået en USB-nøgle med det rigtige operativsystem på, så kan du i denne video lære, hvordan vi kan få en ISO-fil, altså den måde, som operativsystemet er pakket ned på, om til et USB-stik, så den er klar til at blive installeret. Så se rigtig godt med. Den første forudsætning for, at vi kan gøre det her, ja, det er altså, at vi bruger et lille hjælpeprogram. Allerførst så har jeg hentet min Windows server, og det er fordi, jeg bruger sådan en evalueringsudgave, som jeg kan hente på Microsofts hjemmeside, og har downloadet, hvor jeg har downloadet selve ISO-filen, som man kan se her. Det kræver naturligvis en licens, men til det her formål er den ganske udmærket og kan holde de antal dage, som der nu står i licensbetingelser. Jeg skal have fat i et program, der hedder Rufus, og jeg behøver bare på Google at søge efter Rufus. Men hjemmesiden hedder rufus.ie. Jeg skal bladre ned til den store ramme her, der hedder Hent, og jeg henter den sidste nye Rufus. Den downloader, og det tager kun et øjeblik, den fylder næsten ingenting. Når den er downloadet, åbner jeg den. Og så spørger den, hvad er det for en enhed? Og her er sat et USB-stik i. Jeg går ned og vælger, hvad det er for en fil, jeg vil have i. Godt, jeg har fundet filen her. Vigtigt, den skal ligge på et lokalt drev. Så hvis du har den liggende på et netværksdrev, ja, så får du en fejl, når du forsøger at åbne den, så få den over på et lokalt drev. Jeg siger åbn her. Den giver mig så et filnavn og alle de andre indstillinger. Jeg skal slet ikke røre noget som helst. Jeg trykker på start, og så siger den bare, er du nu helt sikker? Fordi den sletter altså indholdet på USB-nøglen, så vær nu sikker. Ja, jeg er sikker, og jeg trykker OK. Og så kan vi se, den siger også her, nu går den i gang, og det kan altså godt tage et stykke tid. Og så er det lige før den er helt færdig. Som der også står her, når den er færdig, så siger den, du har oprettet et medie, der bruger UEFI NTFS. Så det vil sige, at jeg for at overhovedet kan bruge den her USB-nøgle, ja, så skal ISO-filen, altså mit operativsystem, det skal understøtte den her nye BIOS-standard, der hedder UEFI, altså Unified Extensible Firmware Interface. Derudover så skal jeg sørge for at få deaktiveret Sikker Boot i min BIOS-menu, hvis det ved en fejl skulle være aktiveret. Så altså UEFI og disable eller deaktivere Sikker Boot. Så er jeg egentlig klar til at komme i gang, og det vil vi se lidt nærmere på.